midten, vi skal slå ihjel, men det er der ikke endnu. Åh! Oh. Hjælp! Go fuck! Axel, ikke gå med mig! Ja! Chaos! Okay, så... Oh! Skyd den ind i midten! Hjælp! Hold kæft, du er tæt på! Oh fuck! Åh nej, ikke igen, ikke mere! Har kæft den er sølle, den her flammekast, når der ikke er en flammekast. Hvad sker der? Der var de der ulækre. Løb væk. Er den tæt på mig? Sådan, jeg fik den. Skøn. Fucking bor, man. Jesus. I really thought that was it. Det troede jeg fandme også. Yeah. Så griner jeg bare. Fuck this planet. Come on, let's get out of here. Fuck this planet. Okay, Ellie. We're headed to the warehouse now. Is everything okay? Oh yeah. Between this planet trying to kill us, your boyfriend hating me, this has been a wonderful trip so far. Not usually like this. I don't know why. Just let us fight it out, okay? One of us will win eventually. Did you find the experiment? Yes. And? You'll just have to see it. Oh, good. Vi skal nok bare op her. Hov. Sådan der. Åh, det klarer vi godt. High five! Er du klar? 1, 2, 3. Måske skulle vi... Ja. Det er ikke lige fordi, det er et hyggeligt sted at danse, det her. Men det er meget smart det der med, at jeg kan gøre dem langsomme, og så kan jeg skyde granatkaster og skyde på. Ja, så er det bare mig, der brænder dem. What the? Hvad sker der? Hørte du ikke lige den der død? Nej. Kan du også høre det? Nej. Hva? Nej. Jeg kan ikke høre noget lige nu. Jeg havde en trompet, der lige sagde noget. Har du Facebook eller sådan noget åbent? Det kan godt tænkes. Fordi den siger sådan nogle sjove lige. 2 sekunder, jeg finder lige ud af, hvad det var. Jeg har ingen anelse om, hvad det skulle være. Ellers er der noget i spillet, det kan da godt være. Jeg blev bare bange. Meget bange, Axel. Meget bange.
skøre dig, mand. Nej, det er her, vi skal ind. Jeg tænkte bare, når der kom sådan en trompet-salut der, så tænker okay, hvad kommer, hvad kommer? Okay, jeg er klar, jeg er klar. what the... Holy shit. Isaac, there you are! We're upstairs on the observation level. What the hell is this? It's bad news, that's what it is. Oh, that crafting's here, y'all. The scientists called it the Nexus. They thought these bigger specimens acted as conduits for the machine's control signal, broadcasting it to the smaller forms. And that helps us how? Because I think they found the machine by tracking the signal upstream through nerve clusters inside the creature. Oh, wait. We need to get inside that thing? Yes! This is such a wonderful opportunity! Oh my god, I'm excited. Hunepa. How do we get in? The scientists used heat exchangers. Let me try to ignite them. No, no good. There's probably a furnace on the roof. If I can find it, I can get it running again. Isaac, be careful up there, alright? Yeah, yeah, don't hurt yourself. Gør lige, du griner samtidig med ham. Hov, der er noget. Hvad står der? System? Vi skal den her vej. Hey, der er sådan en play-ting der. Personal love, Dr. Earl Serrano. The Nexus experiment is... Well, it's incredible. We have discovered two nearly pristine specimens, and crews are working around the clock to uncover them. We're learning so much about how these necromorphs communicated. The whole species seems to have been connected by some telepathic signal from the lowliest foot soldier to the mightiest... Hey, den siger, vi skal ud der, hvor vi var. Where is the signal coming from? Ja, det er godt. Hvad? Det er den forkerte vej nu. Det er, på, det er længere fremme, vi skal eller Jackson. Der er seriøst noget, der er blæst til et eller andet sted. Men det er sådan noget. Okay, bare, vi skal bare huske at tage Sentry. Eller den der search bot frem en gang imellem og lige kigge. Der er sådan en suits ting der, det gider jeg ikke at tage på. Hov, oh, gør I mere? Nå. Nå, vi skal opad. Og det kunne være, at vi lige skulle op på det, hvor suit er inde. Ja. Ah, fuck det. Gør vi senere. Jeg skal lige huske at tage herhen. Det var det, jeg havde glemt, sådan han kom. Bæh, jeg synes, du bokker lidt med din våben. Hey, Axel. Be careful, I have a search bot! Jeg kan bare skyde med den her, så dør jeg. Det kan jeg også. Skal vi på Gosselmo? Nej. Den der shotgun er fed, den der du har. Ja, der er både rejse. Hvad, hvor lang tid skulle vi op? Okay, det var bedre. Vi skulle i hvert fald højt og det er ikke rart heroppe. Her, Axel! Searchbot her! Den siger, vi skal opad, men hvad er der længere fremme? En halvåben dør. Hey, I found the generator for the furnace. Now I just gotta get to the damn thing. Understood. Hvorfor går vi ikke bare igennem døren? Det kunne vi ikke. Så vi skal opad. Ja, vent lige på mig. Vent på mig. Jeg kan næsten ikke se dig. I don't want to be alone in this world. Okay. I really don't know. You are alone. I hate this bloody world. It's trying to kill us. Skal vi gætte, nu kommer den store der. Ej, det må du sige. Der er et eller andet længere fremme i hvert fald. Ja, jeg holder øje bagud. Bare sidst, hvis der kommer for meget. Problemet er, at de vil ikke dø.
Har du ingen kiste der? Hvad? Ja. Jeg har sendt ned til dig. Der kom ikke noget herned. Nå. Der ligger noget. Der er skabende aksel, uskab. De er et andet sted. Fandt sådan en her. Har du fundet noget, vi kan putte ind i der? Næh. Det har jeg faktisk ikke. Måske var der noget ovenpå? Var der noget der? For vi kan jo ikke bære tingene ned. Nej, men vi kan jo smide dem ned. Jeg prøver lige at kravle. Derovre er der et eller andet. Næh. Det falder jeg ikke en bjælde af. Der må være det noget dernede, Axel eller andet. Det hjælper ikke at skyde på ting. Hvor fanden? Hvad står der? Der er måske noget udenfor, vi har glemt. Det er der højst sandsynligt. Han sagde bare, at vi skulle herind jo. Det er vi nu. Ja. Problemet er, at vi skal bruge en af de der power ting til at få det hele til at køre. Hvordan vil man ændre det her? Scavenger point. Mission. Axel, jeg har fundet noget her. Heating system. Og der er også... vi har også en ekstra mission, vi kan udføre. Men det gider vi ikke. Lige nu er vi i gang med det her. Jeg har fundet noget, jeg kunne have power. Kommer du op med den eller noget? Ja. Axel? Ja. Oh shit! Jeg skyder dem herinde fra. Ja, din fucking coward. Jeg tror, du skal smide det igennem døren herovre. Gennem vinduet, Axel. Lad mig tage den. Oh. Sorry. Nu skal jeg kære sådan der. Så. What up? Nothing. Oh god. Der kom noget. Jeg dækker den her. Nej, han er død. Ikke noget i den her. Hvad skal vi tilbage bare nu, eller hvad? Tror jeg. Ja. Der er masser af goodies ude til dig. Og hvad sker der? Derovre fra. Altså, det der med at slå, det virker jo ikke. Det ved du godt. Den var ikke helt ud. Hvad er der herom bagved? Ingenting? Nej. Absolut nothing. Goodies. Og så skal vi hele vejen ned. Are you all right? Great. Hey, thanks for putting up with Robert. You know, he's not been himself. Norton just thinks I'm trouble in a couple of ways. But you need me for the mission, and that's why I'm here. That plus, well, frankly, I hope... Alec, is that Isaac? Han skulle lige til at sige, at der skulle være mere med den der. You two having a nice little chat? He just called to say he got the furnace going. He's on his way back now. Hvad? Jeg hører efter. I'll see you soon. Det var bare, han sagde sådan, der skulle være mere. Jeg troede også, der skulle være mere mellem, og så blev han afbrudt. Han skulle lige til at sige det. Ja. Han vil gerne have hende der Ellen, eller hvad hun hedder. Yes. Ej, sikke altså. Baby også.
Jeg skal altså lige hen til det der work table der nu. The heat exchangers are powered up now, but the specimen isn't thawing. Is there something wrong with the mechanism? Probably. Yeah, I think it's frozen shut. I may be able to work it free by adjusting the pressure in the pipes. Hang on. Tog den her, Vianne? Jeg gør den. Jeg gætter på min sentry bar. Oh, den kom der. Åh, den har fundet mange ting efter der, hvor jeg sendte den sidst. Fedt. Oh. Oj, jeg kan lave mange guns nu. Jeg kan lave rigtig, rigtig mange guns nu. Men har du ikke nok af de guns, du har? Jo. Jeg tænker også, jeg venter til, at jeg kan lave en af de rigtig store guns. Ja, sådan, vi har jo kun medium, har vi ikke? Jo. Jeg ved ikke, hvad vi har. Jeg tror, vi skal gøre et eller andet her. 10%. Så er vi oppe på 20%. Jeg bliver bare ved med at gøre det på den her. Jeg tror, det er forskelligt, vi skal gøre det på, Axel. Skift lidt imellem dem. Det gør jeg også. Det er firen, der skal gøre det, Axel. Du kan se, den lyser. Det er den der ved siden af dig. Jeg står bare og gjorde det. Så er det 3'eren. Så er det 1'eren. Oh. 4'eren. Så er der en der. 3'eren. Jeg tror ikke, man kan lave nogle fejl. Nej. Nu går det galt. Den har det gode niveau. Come up to the observation booth. I'll explain it all the way. The necromorphs are conduits for the marker signals. Well, the researchers built a sensor to track that signal upstream to find the machine. So where's the sensor? Probably destroyed. But I did find the blueprints to make a new one. I think I know where this is going. This is going so fucking bad. Så nu skal vi lave sådan en maskine. Over her. This is the blueprint I was telling you about. I don't see any of the parts necessary to make this sensor, but there's another research warehouse at the other end of the camp. Here's a schematic. What do you think? It's like they modified a telemetry spike. I have no idea how it works, but yeah. I think I can build it with the right parts. Where's the other warehouse? I'll put the coordinates in your rig. It is most likely to be locked down tight. Here. I found these research passcodes when we arrived. They got us into this warehouse. Maybe they will work for the other buildings as well. Well, we'll find out. Back soon. Not. Hvad er det der for et våben der? Den kunne man da godt tænke sig.
Den siger, vi skal ned igen, men skal vi ikke lige tjekke, hvad der er? Jo,